Goddag. Det er nu et år siden Jysk har jubilæum. Det skal fejres med kæmpe fødselsdagsfest og konkurrence med præmier for over en kvart million. Og masser af helt vanvittige tilbud. Se her. Smart sengesæt. Fødselsdagspris kun 35 kroner. Og som det bedste af det bedste har jeg valgt H.C. Andersen dundynen. Eventyrlig luksus med fyldige danske landdun. Før 1098. Fødselsdagstilbud. Nu under halv pris. 500 kroner. Og så sender jeg dig lige fødselsdagsavisen en af dagene med endnu flere helt fantastiske tilbud. På gensyn i Jysk til et godt tilbud.